Og hej folkens. Øhm, jeg tænker lidt, hvorfor ikke spille noget Arma 3? Vi kan jo lige så godt bare springe ud i det. Det er min første video. Den bliver sådan lidt, hvordan man får penge. Kommer i gang med bil og sådan noget. Jeg har spillet lidt på den. For nogle kort. Små penge. Ikke så meget. Det jeg vil prøve, det du skal bruge 12.000 eller 10.000 for at kunne gøre det. Så vi springer ud i det. Er der ikke en hurtig måde, vi kan få nogle bedre penge? Jo, her. Så vi starter ud med at samle nogle æbler, købe en ATV. Samle, jeg aner ikke lige hvad det er, jeg vil samle. Men det giver gode penge. I tænker nok, hvor hulen sidder jeg henne. Sidder inde i min stue. En dejlig stue. Min ven Søren, I kender ham nok fra Gummien. Han har lavet sin nye kanal. Pandanisha. Og jeg har jo lavet min til banen.dk, men det, vi synes ikke vores gamle navn var så gode. Så vi skiftede og beder os bare. Det I nok kommer mest til at se på den kanal, det er Arma 3, Minecraft. Hvad har vi mere? Skriv i kommentarerne, hvad I gerne vil se. World of Tanks måske. Jeg skal lige se, om jeg kan få lov til at komme ind på det. Nå, så holder han. Vi kigger lige i den. Den er lukket. Hvor hun var lige meget frem. Der var virkelig svært at se. Og jo, Arma 3, nej, ja, Arma 3 og Arma 2. Og når Arma 2 DC kommer der. Jeg ved, der er mange, der spiller TF2. Teamfall 2. Men jeg ved ikke lige, om det bliver noget for mig. Glæder jeg til efter til næste år. Der kommer der en ven. En rigtig sød ven i hvert fald. Eller sød ven. Det er i hvert fald en af mine gode venner. Men det bliver hyggeligt. Nå, 24. Vi kan godt gøre det bedre. Ja. Hvad har vi? Vi kan lige godt marked det her. Marked. Kan lige stå lidt med. I tænker nok, hvorfor spiller jeg ikke på en engelsk server eller dansk server? Det ved jeg ikke. Jeg kan i hvert fald ikke finde nogen af dem. Send en IP, hvis I kender en. Så vil jeg være med til at spille sammen med jer, der ser min kanal. Lige nu spiller jeg på en tysk server. Guten Tag. Jeg kan en lille smule tysk. I må ikke skælde mig ud. Så det er tysk, jeg kan. Men jeg prøver mig frem. Jeg er glad for det.
Ja, en god måde at starte op med at få penge på. Samle nogle æbler og sælge det. Du kan få 3.200 for 64 æbler. Det er rimelig godt. Det bliver nok sådan, det bliver en lidt lang episode 1. Men det må jeg jo selv finde jer i. Nu finder jeg der i tiden. Ja. Vi har lidt tid tilbage. Nej, lige meget. Det er sådan. Vi kalder den startvideo. Så næste video, det bliver episode 1. Det er en kanalstart, kan jeg godt sige. Jeg har sådan en sur kat ude på mit vindue, jeg lige skal lukke ind. Eller lukke ind. Lukke ind. Nej, jeg lukke ind. Bilvalg. Det ved jeg ikke. Nogle af jer spiller Arma 3. Jeg ved stadig ikke, hvilken slags bil jeg vil have. Jeg tænker, at den her vil være god at samle det i. Hvis I har lyst til at vælge, så skriv i kommentarerne. Jeg tager den, jeg også selv kan synes. Satan. Ja, der var nogle æbler. 64. Så om 2.400. Så vil jeg ned. Bum. Nej. Der. Nå, der er nogen, der taler. Så der er shut up. Was haben Sie gesagt? Ein schönes Vorbild, sage ich. Wir dürfen da nicht drüber fahren, aber ihr fahrt einfach drüber. Nur weil ihr Staatsoberhaupt seid, ja. Ja, Pick. Was denkst du dir eigentlich dabei? Soll ein Vorbild sein für den Zivil. Meine Stärke. Ja. Aha. Ah, Mann, Ja, das kann ich dir sagen. über den Pink. So geht das nicht. Ich werde mich beim Obersten beschweren, ne? Machen Sie das, Herr Mondstab. Ich werde mich auch beschweren über Pick. Ich werde nie wieder Ja? Frau. Okay. Auf Wiedersehen. Mach's es gut. Nå. Nå jo. I kan nok huske mig fra min tidligere kanal. Der var været ikke så mange der var med mig. Som jeg selv synes. Jeg har min ven Gummian, eller Panda Ninja. Han laver logs. Jeg ved ikke om jeg selv gider lave logs. Tror jeg ikke. Det bliver nok sådan noget, hvordan laver man ting og sådan noget. Livestreaming, det kommer der. Jeg ved ikke lige hvornår, men sikkert når jeg kommer længere hen på min kanal. Tænker, jeg der så tænker nok, jeg gider sgu da ikke lige på ham der. Og så snakker jeg, så skruer jeg noget på den. Jeg hedder Philip, det er rigtigt. Kontrolle. Bitte. Husk nu,
hvis I kender en god server eller et eller andet, de synes jeg kan spille på i Arma 3, Arma 2 eller sådan noget, så skriv den. Jeg har lyst til hvad som helst, som I skriver. Hvad som helst. Bare skriv løs. Ja. Sidder lige på min mobil. Prøv at se om jeg kan få en World of Tanks konto. Så vi kan sidde og spille noget af det senere. Jeg tænker lidt, skriv i kommentarerne, hvad I synes om mine gamle videoer, så kan jeg lave noget af det som specials eller et eller andet. Jeg kan lave nogle specials. Special videos. En gang om ugen, 2 gange om ugen, det ved jeg ikke, hver weekend. Skriv løs. Skriv så meget jeg har lyst til, jeg tænker. Der er ikke grænser for hvor meget I kan skrive. I kan skrive dag, I kan skrive nat, jeg tjekker det hele. Og sætter ind og får pulsen. Yay, nu har jeg en World of Tanks kode. Så kommer jeg ind på en ATV. Sådan der. I tænker nok, det er noget kedeligt noget at se på. Skriv løs, hvad starter han der? Man kan ikke skrive mere end at skrive. Det kan man ikke. Der er ikke nogen skriv. Det er det eneste jeg har sagt. Skriv. Hvad har vi med? God idé. Alle dem der har subscribet Gummian unsubscribe ham, han bruger ikke sin kanal mere. Hvis jeg har lyst at se hans vlogs, så søger jeg på Bandanisha. Jeg ved ikke lige hvornår hans kanal bliver sådan hot, eller hot, sådan åben, så man kan komme ind på den. Tal jeres venner om min kanal og hans kanal. Jo mere kendt vi bliver, jo bedre bliver vores videoer, synes jeg selv. Hvad? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ikke. Det kan godt være, at jeg cutter det i den, så at næste episode, det bliver noget af det, jeg siger nu. Men det kan godt være, at jeg lader være med at afslutte den her, og så føre den over i episode 1. Det kan godt være. Nej, vi stopper den over i det her hus. I morgen, eller i overmorgen, måske i weekenden, jeg ved ikke hvornår, kommer der endnu en video. Nej, vi kan lige bare løbe derhen, så kan jeg slutte af der. Der kommer nok episode 1 eller 2, eller hvad det nu bliver. Jeg tror det er episode 1 og 2, der kommer i næste weekend, eller nej, ja, i næste weekend, ikke den her weekend, der er ikke. Hvad det hedder. Ja, det er jo bare det. Hvor meget er der mere at sige? Sådan noget sådan andet. Jeg tænker nok, det er et underligt tidspunkt at starte min kanal op. Nej, alt det ikke. Jeg tænker bare at få nu den kanal i gang. Make no some money. Der skal bare mega money.
Det sværeste med Steam kan netop det er, at du ved ikke, hvad du skal snakke om. Strømmen hører med, men der er længde på din strøm, du følger. Ja, se, lige nu begynder jeg at gå død for, hvad jeg skal sige. Ping. Nå ja, hvis I har lyst, kan I spille med mig på en server, eller hvad I nu har lyst. Det kræver bare, at I har spillet. Så kan vi få noget sjov med det, lave nogle videoer, hvad som helst. Vi laver et eller andet. Så vi så spiller noget, hvad vi laver til. Jeg glæder mig til, at min ven kommer. Det er helt ufatteligt. Og det er så meget nemmere, når man er flere i spil. Det er så meget nemmere. Så med Brian fra Danmark. Han spiller selv. Jeg fatter ikke, hvordan han kan overleve. Det presser han så her, tror jeg. Hey! Kom! What the? Hvorfor har jeg ikke sådan noget fra? Hvorfor siger jeg sådan noget? Det er sådan noget, man skal slå frem. Lad os det sammen. Var det rigtigt? Nej, det var det ikke engang. Flere tekster skal godt på. Sådan. Done. Husk, subscribe så meget jeg overhovedet kan. Jo mere I kan, husk nu. Jo mere I subscriber, jo bedre bliver mine videoer. Make some money, make some better videos. That's my tag. Det bliver måske det for den her uge. Jeg ved ikke. Der kommer nok en video her lige om det, jeg aner ikke. Håber I nåede det. Vi ses næste gang. Slut herfra. Vi